Welcome to Barbaratorium, Laboratorium, Experiment med kunst, tegning, maleri, Experiment med dig selv og din historie. Mit navn er Barbara Wilson. Her viser jeg et eksempel på en tegning, hvor alle materialer blev brugt. Jeg har tegnet på glas, fordi jeg vil gerne arbejde med mange lag og have mulighed for at sætte reproduktioner af udvalgte billeder bag glasset. Her har jeg brugt kul, presse, kridt, tusch, oliefarve, papir, avisudklip. Og hvad er det, der ligger under de mange lag? Det har jeg svært ved at huske efterhånden. Historien med tegning eller konceptet starter med den elektriske stol af Andy Warhol. Jeg har lavet serien på 10 tegninger, som kredser rundt om henrettelsesemne. Det kan I læse lidt mere om på barbarawilson.dk og se de andre tegninger fra serien. Men her vil jeg gerne vise, hvordan jeg har blandet de mange materialer sammen for at komme frem til mit udtryk. Det er kul på oliefarve, vi kigger på nu, og så I kan se, at min streg er både meget robust, men også meget fint. Jeg prøver at finde nogle former, som jeg detaljerer og arbejder meget mere omhyggeligt med. Men samtidig så har jeg nogle flader, hvor det er lidt mere abstrakt, hvor det er lidt mere rå. Jeg tegner på glasset, jeg bruger transparent kalkepapir. Så åbner jeg selvfølgelig grafisk virkning i min tegning. Alle lag er synlige. Og det giver vi slags for interessant virkning, meget fin stoflighed i alle de lag, som ligger i dette tegning. Jeg tegner på oliefarver her, på vort oliefarver faktisk, og det giver også cool, meget saftig virkning. Det hele står imod de fine, raffinerende linjer med tusch, med meget, meget tynd pen, hvor man leger med det, hvor man fordyber sig i detaljer, hvor en figur skaber den anden og er afhængig af hinanden. Historien bliver bygget op gradvis, derfor det er vigtigt at gå igennem en slags for tidsmaskine. Tiden er med os, og tiden arbejder for os. Og derfor, når man er i skabelsesproces, så det er vigtigt, at man nyder det og giver sig selv lov til, at den historie kommer frem af sig selv. Jeg har ikke planlagt hverken kompositionen eller de figurer fra starten af. Det eneste, jeg havde, det var reproduktion af Andy Warhol. De forskellige muligheder, som ligger i de forskellige materialer, jeg bruger i dette tegning, giver tegning vis slags for ekspressivitet og dynamik. Den møde mellem fine tusstreg og robust og kraftig kul, samtidig med oliefarver, som nogle gange er lagt lidt tilfældigt. Og det møde mellem de materialer giver dynamik og dramatik i selve tegningen. Så har vi voldsom rød streg, som skærer ansigt til to. Den kan oversættes som måske som en elektrisk impuls, som går igennem hele kroppen. Det er en linje, som er synlig på hele tegningen. Til gengæld min elektriske stol er skjult, og den opdager man måske efterhånden, når man kigger på tegningen, måske aldrig. Jeg håber, du blev inspireret, og hvis du kan bruge det i dit arbejde, så er jeg glad. Der er flere videoer på vej. Kig forbi minimum en gang om ugen. Der kommer videoer hver onsdag. Send en kommentar til mig. Vi kan skabe en dialog sammen. Ha' det rigtig godt, og vi ses igen.